Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi på bakken, så jeg kommer bare til at vlogge hen, når vi kommer derhen. Så ja, vi ses lidt senere. Nu har vi kørt i lidt længere tid, og efter GPS'en, så er vi der om 14 km. Så nu er vi tæt på Klampenborg. Er det ikke det, det hed? Ja. Klampenborg eller sådan noget. Og der er en masse biler, som I kan se, og der er også nogle træer, faktisk. Og en Porsche. Den er faktisk ret flot. Jeg håber, I kan se den. Yes. Så nu er vi kommet til bakken, og vi skal finde en parkeringsplads. Så det bliver lidt svært, tror jeg. Nej, det gør det ikke. Nå, okay, faktisk det ikke bliver så svært. Men der er okay mange biler. Men far han siger, at vi godt kan finde en parkeringsplads. Så det bliver fint. Så jeg optager lidt, når vi er kommet ud af bilen. Så ja. Så har vi fået turbånd. Så yes. Så nu så skal vi bare gå rundt og prøve alt muligt. Så jeg tænker, hvad skal vi starte med her? Det ved jeg ikke. Det bestemmer du. Yes. Vi tager den der lille der. Mariehønen. Den skal vi ind i. Så der filmer jeg nok med mit GoPro. Så det bliver sådan en lidt vild oplevelse. Jeg skifter lige over til GoPro. Vi skifter hen til GoPro, og vi skal ind i Mariehønen. Og den er rigtig farlig, så vi håber ikke rigtig, vi dør. Det sker nok ikke. Så yes. Vi er kommet ind i den gamle rutsjebane, og skal køre med den, så det bliver fedt. Thank you.
rører lugt ud her, og så vand ud, og så er det også en blanding af fire ting. Vi får se, men der kommer ikke rigtig til at være noget klip med det, fordi I kan ikke se det med brillerne og heller ikke lugte og alt det der. Så jeg fortæller bare om, hvordan det er efter. Og det er nok det værste, jeg nogensinde har prøvet. Det var godt nok bare kedeligt. Og jeg måtte ikke engang køre, selvom jeg var høj nok. Jeg fatter det ikke. Så ja. Man kørte også kun i cirka 30 sekunder. Og så var det ikke mere. Ja, den var mega kedelig. Der var heller ikke nogen, der vandt. Den var så vild, at vi kom til at trykke på billeder i stedet for optag. Så I får nogle billeder her. Hvis der er duk, så bare lige advarer.